ikke noget diskussion. Det er det her, det bliver. Så det her 100% det navn, du får resten af livet. Eddie. Nu skal vi hen og hente et bur til kaninen. Så følg med. Nu skal vi til at flytte buret. Nu er vi ankommet i Maxi Zoo, og jeg skal finde en kattebakke. Nu er vi her, og nu skal vi til at ind og vælge kaninerne. Nu har vi simpelthen ikke hentet Eddie, og han er virkelig sød. Han er lidt bange. Han sidder og filmer lidt. Og så er vi egentlig bare på vej hjem. Der er cirka en halv time til vi er hjemme. Og han har ligesom lagt sig ned og prøver lidt at sove, så vi kan se. Eddie er jo kommet. Jeg har ikke lige filmet så meget, hvor han er kommet. Men han er ved at komme på plads. Og jeg kan lige vise ham inde i hans bur. Hej, Ethan. Hej.